Men vi har ikke nogen chilier, så vi prøver med en chili sauce. En kinesisk chili sauce. Kinesisk chili sauce. Som er mega stærk. Som er mega stærk. Synes jeg i hvert fald. Mm. Godt. Er vi klar? Ja, det har vi altid. Jeg er født klar. Du er født klar. Eller rar. Det er jo mig, der født dig. Har jeg født dig klar? Ja. Kan du få det ud? Og Victor starter med... Uh, det var en stor klat. Oh, shit. Vi gør det på samme klat. Tid. Skal jeg tage den samme slags klat her? Er min lige så stor som din? Ja. Nå? Og vi har to glas mælk. Skål. Skål. Eller hvad? Kom, min dreng. Er du klar? Skal vi tage det hele ind i munden på en gang? 3, 2, 1. Mm-hmm. Shit! Uh, hvad er det stærkt?